I Nordsjælland ligger en virksomhed, der igennem 70 år har høstet succes ved at producere danske møbelklassikere med international appel. PP Møbler i Allerød arbejder ud fra en kærlighed til træ og en stræben efter at skabe verdensberømt design baseret på gedigende materialer og et visionært formsprog. Det har blandt andet skabt klassikere fra danske møbeldesignere som Hans J. og Nana og Jørgen Ditzel. PP Møbler er et familieejet dansk møbelsnækkeri, grundlagt i 1953 af familien Pedersen. Værkstedet drives i dag af far og søn, anden og tredje generation af snækkermestre i familien. I mere end 70 år har de stadig holdt fast i deres niche om at producere forkendte danske møbeldesignere med kvalitet og bæredygtighed i højsædet. Nu vil de skrive videre på succeshistorien, og den kan du blive en del af. Flexfunding giver dig nemlig mulighed for at styrke PP Møblers fortsatte vækst ved at investere i et lån på 500.000 kroner med tre års løbetid. Deltag med 200 kroner eller mere. På den måde er du med til at sikre danske arbejdspladser og fremme dansk møbeldesign og klassisk håndværk af højeste kvalitet, der høster anerkendelse over hele verden.